Hvorfor har I valgt at søge ind på HAJur? Jamen det er faktisk lidt en sjov historie. Jeg havde sådan set selv tænkt mig, at jeg skulle læse jura. Men så kom jeg faktisk til åben hus på CBS og på HAJur, og jeg fik meget hurtigt smag for den her kombi mellem det juridiske og det økonomiske. Især fordi jeg godt kunne se, at det var det der med at sidde i virksomheden, jeg synes, det var interessant frem for nødvendigvis at skulle være advokat eller gå i retten. Men på den anden side, så var jeg heller ikke interesseret i kun at læse økonomi. Så for mig var det bare et godt kompromis, og det resulterede i, at jeg endte med at vælge HAJur over jura på min første prioritet. Så det har ikke så meget med hverken penge eller piger, drenge. Det har mere noget med kombinationen af studiet. Helt sikkert. Altså hele min gymnasietid var jeg sådan, jeg skal læse jura, og det jeg skal, men jeg var rigtig glad for min matematik, og kunne ikke rigtig slippe tanken om at skulle læse økonomi. Og så fandt jeg ud af, at HAJur eksisterede, så der kan man få lov at kombinere det. Og jura og økonomi giver rigtig meget mening for mig som en kombination. Ja, og jeg er helt enig der. Jeg glæder mig super meget til at starte og se, hvordan en kombination kan føre den her uddannelse frem. Ja, hvordan det kommer til at se ud i fremtiden, og det der med at kombinere jura med økonomi. Vi arbejder med det hver dag. Vi bruger det hver dag. Jeg tror måske også, det er det der med, at altså en ting er at sidde med økonomi hele tiden, og det er rart, at man har et faktum, og der er et resultat. Men på den anden side, så bliver det måske også lidt sådan kedeligt i længden. Og så er det også meget rart at kunne komme over og få noget jura og kunne diskutere og komme frem til nogle løsninger, som ikke nødvendigvis er entydige. Og det er i hvert fald interessant for mig, at man kan have lidt sådan et samspil mellem de to ting. Det er en kombinationsuddannelse, der giver mening, i og med det er to så vidt relevante ting at arbejde med. Hvorfor har I valgt at søge ind på HAJur? Jamen, ja, så det er simpelthen fordi på HAJur der er mulighed for at melde sig ind i Djøf. Ja, det har jeg allerede gjort. Og altså, jeg hørte, at man skal læse helt sindssygt meget. Det bliver så fedt. Men hvorfor har du meldt dig? Jamen, jeg har jo meldt mig ind, fordi jeg gerne vil have et socialt liv også. Nu kan jeg høre, at du har rigtig godt igennem Djøf. Men min eneste ven, det var en hamster. Så ja, det var bare for at få et socialt liv. Will ind og tage skat. Nej, vi vil det. Vi vil Nej, det. vi vil det. Nej, og det er for meget. Og de vil forstå, at vi betaler for meget i skat, og det er fucking ustødt. Vi får ikke for nok af det. Hvor bøn, de kan lave hvad som helst. Já, ég sótti nú bara um að því að það voru engin peningar til á Íslandi. Þannig að ég varð að koma hingað. Það var ekki annað að gera. Kan vi måske lige få den på dansk? Ja, jeg søgte inde i Danmark, fordi at Island var bankerot. Hvorfor har I valgt at søge ind på HAJur? Un momento. Heter du Rodolfo Giano? Nej, jeg er rent til bedst Nej, hvad siger du, undskyld? Jeg spurgte, hvorfor har I valgt at søge ind på HAJur? Du ved, at pengene er lige her. Så det er det, vi går efter. Du kommer simpelthen ind på CBS for pengenes skyld? Ja. Okay. Og hvad med dig? Jeg vil bare med ham. Nok af det. Hvor bøn, de kan lave hvad som helst. Men så skal vi give det halvdelen til skatten, og så tjener vi nogle penge, og så sidder vi derude og bliver væk ved sig pisse lort, og vi vil ikke mere. Det er for meget. Skal vi svare? Det er sådan lidt dumt spørgsmål. Svarer du, om man skal? Bare en af jer svarer, så er det mægtigt. Der er jo flotte. Der er Fyre. altså fyre, der er virkelig flotte fyre. Og hvad er det, I to I hedder? Jeg hedder Lars. Jeg har bog. Børge og Lars, okay. Så I har simpelthen søgt ind på HAJur for at fifle med skatten? Ja, med vores egen skat. Jeg er da pisse ligeglad med de skat. Det er Du ikke betaler alt det skat, du vil. Jeg vil bare ikke betale noget. Vi vil bare ikke. Hvorfor har I valgt at søge ind på HAJur? Det var Lasse jo. Lasse fra Gudhjem. Jeg spurgte ham, sagde til ham, jeg elsker at fiske, så hvor skal jeg tage hen da? Så sagde han, du skal tage til CBS i København jo. Der er så mange lækre sild. Du begriber det ikke altså. Så skal du komme med en tur på Nexus. På Nexus?
Der er lange, lyshårede piger, mørkhårede piger, lange ben. Og de danser bare. Twerk like Miley. Twerk like Miley. Jamen, jeg bryder mig ikke om ben. Det sidder så fast i halsen. Hvad er tilfældet med dig? Jamen, du ved, jeg kommer direkte fra 2 år siden. Jeg kommer direkte fra Mumbai, og jeg har hørt, fordi min onkel han kom direkte fra Mumbai. Han boede her i 10 år. Og han siger, at i Danmark man kan få meget gode penge, og man kan få god uddannelse. Du ved, education. Det er meget godt. Hvorfor har I valgt at søge ind på HIU? Vil du starte? Nej, kom nu. Sikker? Du gør det. Ej, jeg er helt sikker. Ja. Jamen, Ej, nu gør jeg det. ja. Nej. Gør det. Ja, du gør det. Jeg er helt sikker på, at vi vil finde vores helt rette plads på HIU'er sammen. Men hvad så med selve uddannelsen? Jeg vil bare gerne lige spørge. Mit hamster er død. Så er jeg 12,8 i snit, så jeg kunne sagtens få kommet ind på international business, men hvor jeg gjorde socialt liv. Og så vil jeg gerne med for at melde sig ind i Djøf. Så måske også Djøf åbenbart, hvis man får venner. Så er jeg med. Okay. Så hvad forventer du at få noget yderligere ud af dit ophold på CBS? Nej, du ved, det handler lidt om sådan noget spilteori og sådan noget, jeg har hørt om, så det handler lidt om at udnytte det og udnytte de muligheder, man har. Hvad så med uddannelsen? Fuck uddannelse. Jeg hører, de køber moe i byen og sådan nogle ting, når man er ude og feste. Faktisk, ja. Altså fyrene for CBS? Ja, de fester og køber penge. Eller, nej. Det er rigtigt. Ja. Ej, det er faktisk. De køber alt muligt lækkert. Er du fra Sverige? Sverige, nej! Skal du få Bornholm? Kan jeg se Bornholm her? Hvor? Det er min kæreste. Det er Yvonne fra Persker. Yvonne? I er fra Persker? Yvonne? Tænker du, Yvonne? Ja, jeg var lidt ved Yvonne. Ja, gjorde det. Okay. Du skal bare sidde. For mit vedkommende, det er den mixture af de forskellige uddannelser. Du forstår, du får økonomi, du får forstand på, hvordan man bruger penge. Og du forstår, hvordan man bruger den jura, the law, hvordan det fungerer. Og fusion in economics and you know. Okay, yes. Jamen jeg vil gerne sige tak for interviewet til jer to. Thank you. Ja. Så HIU er altså jeres drømmestudie. Så længe vi er sammen, så er det vores drømmestudie, ja. Så længe? Ja, altså, hvis studiet bringer os tættere sammen, så er det vores drømmestudie. Men det er jo for altid. For altid. For altid. Og hvordan har du tænkt dig at gribe studiet an? Jeg har tænkt mig at bruge mine kvaliteter, altså til at komme igennem studiet, til at ligesom at klare de mundtlige eksamener ved ligesom at bare være til stede. Okay, du tror simpelthen, du kan tale dig fra det? Ja. Okay. Ja, det kan vi faktisk. Og hvis de der svin på røvrendes, ikke? Så har vi lidt jura i bagation, så får de ikke formuen med. Så får vi alle pengene. Alle pengene, sådan her. Så formålet for jer to er simpelthen at finde en rig fyr, og så hvis han prøver på at løbe fra jer, så tager I alle penge fra ham. Men de skal ikke misforstå det her, vel? Altså, man skal ikke misforstå noget som helst. Okay, jamen jeg tror, at vi siger tak til jer to. To lys på et bord, 3 forløsende ord, 4 glas fylde ungdommens mod. 5 slags smil til dessert, 6 slags kys, 3 til hver. Det bliver bad. Det bliver bad. Det bliver bad.
er jura, kom alle med. Gud, hvad vi bruger den bedste tid. Hvad har du at sige til det? Men hvad så med selve uddannelsen? Jeg vil bare gerne lige spørge. Mit hamster er død. Og så blev vi nødt til at vælge en kombination igen. Og så fandt vi en kombination af det, vi begge to gerne ville. Ja, Bitten vil jo gerne læse jura. Jeg er der 100% for damerne. Undskyld, vi bliver nødt til det der.